Okay, jeg må lige undskylde for den mega dårlige kvalitet og sådan noget, så den her video, den skal, eller den her intro, den skal bare lige hurtigt, den skal bare lige hurtigt i gang, så ja. Hej sammen og velkommen til den her video. I dag så kommer jeg til at lave en lookbook, og jeg glæder mig sindssygt meget til at vise jer den her lookbook, for jeg har brugt rigtig, rigtig meget tid på den og sådan noget. Det kan godt være, at der kun er tre outfits med, men ja, der er lagt rigtig meget arbejde i, så jeg håber selvfølgelig, at I kan lide den og sådan noget der. Men jeg kommer til at lave en lookbook, og det bliver egentlig bare sådan, ja, my style-agtig, sådan sommer og lidt inspireret. Ja, så det bliver egentlig bare sådan sommer-inspireret, my style-agtig, og så er det også bare for at inspirere jer til, hvad I måske også kunne tage på til sommer og sådan noget. Det er måske nok lidt sådan nogle varme outfits, altså det er ikke sådan måske sommer-outfits. Der er kun lige en af outfits, som er sådan, man kan tage på sådan, når der er varmt udenfor. Men ellers de andre, det er bare sådan helt normalt hverdag-agtig tøj, så ja. Men jeg håber rigtig meget, at I vil nyde den her video. Husk selvfølgelig at give den her video et like. Ja, og så ses vi jo selvfølgelig i min næste video, og nu synes jeg, at jeg vil tage en gang med at se den her lookbook. To resist, I still want it all. I see.